Jamen, jeg skulle jo lige forklare lidt om den her såkaldte strømforsyning. Power supply eller spændingsforsyning. Kært barn har mange navne. Men det starter simpelthen med en transformator. Den har vi der. Og så sætter vi en diode på, så vi kan få det ensrettet. Og der bliver lige sat en elektrolytkondensator på, så vi får udglatning på. Og så har vi faktisk en strømforsyning her. Den er ikke stabiliseret, men det kan vi gøre med en 78. En 7805 for eksempel. Sådan. Det er en IC-kreds, som bruges som stabilisering. En 1 amperes giver 5 volt ud. Og den skal lige have et par kondensatorer, for lige så den ikke går i selvsving. Så har vi faktisk her en strømforsyning. Stabiliserer strømforsyning på 5 volt. Så på udgangen her, der vil der være 5 volt. Sådan.